lad os lige komme forbi. Vi har jo talt lidt om teknologi i en anden sammenhæng, men hvor meget betyder teknologi for dig i din hverdag? Det her med AI, og vi også snakker om, du kom med en ny bog, hvor du taler om hyperintelligens. Hvorfor er det så spændende? Altså for dig og for samfundet at tale om. Teknologi er jo kreativitet. Ja. Altså det er jo mennesker, der finder på noget. Ja. Så jeg har i vores firma Supertrends har vi 4.000. I øjeblikket har vi 4.000 prognoser for fremtiden. Altså det bølger frem og tilbage. Der kommer nye til, og ting bliver til noget. Ja. Men vi rater dem alle sammen for vigtighed. Det er faktisk mig, der har rated dem. Så en gang imellem, så lægger jeg mig i sofaen, så rater jeg alt det nye, der er kommet. Ja. Og så ligger jeg der med et hav af cappuccino og læser om innovation. Og selvom jeg nogle gange er helt alene, når jeg gør så ligger jeg i grinen. Jeg synes simpelthen, det er så absurd, hvad folk finder på af ting. Og jeg synes, det er så videre, altså absurd på en positiv måde. Det er helt fantastisk, hvad folk finder af løsninger på ting. Ja. Derfor så er jeg meget optaget af det, og selvfølgelig, jeg tænker med jo. Jeg tænker jo også på, om jeg kan få nogle idéer og så videre. Hvordan kan man ikke kombinere det der med det der? Ja. Og så, hvem er det, der arbejder med det? Kan jeg lave en podcast med dem, eller kan jeg forbinde den person med den person, så kan de lave noget sammen? Og så videre. Hele den der kombinatorik, både med mennesker og idéer, synes jeg bare er vildt spændende. Ja. Er det noget, som du også har brugt i at løse problemer igennem din eget vej til der, hvor du er i dag? Det der med at trække netværk ind. Altså det, man kan jo ikke det hele selv. Altså jeg kan både godt lide at sætte sjove, kreative, vidende, positive mennesker sammen. Jeg kan også godt lide selv at blive, når andre gør det med mig. Ja. Og jeg deltager sådan i en række forskellige uformelle fora, hvor det der sker. Ja. Og jeg har tit for eksempel inviteret en del mennesker sammen på ski, som ikke kender hinanden, og så møder de hinanden der. Så kommer der bare et eller andet. Ja, så kommer der et eller andet ud af det. Nogle gange så går der lang tid, mange år, før jeg hører, at de stiftede et firma på grund af den skitur der, ikke? Ja. Og for eksempel i Verbier, der er noget, der hedder Clambank Circle, som jeg var til her i weekenden. Ja. Og det var en række mange af meget, meget store investorer, en del milliardærer, og så en række ledere af startup-virksomheder, og det er så networking i 3 dage, hvor man står på ski, spiser, fester og alt muligt andet. Ja. Og der bliver altså lavet aftaler, og der bliver fulgt op, og folk, og en masse af dem kender hinanden derfra. Ikke? Så. Netværk betyder noget. Ja. Men det fornemmer jeg også, du har en berøringsflade, som er meget stor i forhold til mange andre mennesker. Altså det der med, at man ikke sidder alene i verden. Man kan godt sidde og fordybe sig, man kan skrive en masse bøger, men det der med, at man også er ude og snakke med nogen, betyder meget for ens velvære. Nu skal jeg sige, at bøgerne hjælper meget. Ja. Fordi når folk har læst en bog, man har skrevet... Hvor mange bøger har du skrevet? 17. Ja. Og grund til at trække lidt på, der er en, som ikke er offentliggjort, en jeg har skrevet kun for min familie. Okay. Men jeg har jo fundet ud af, at de har solgt næsten 1 million eksemplarer. Ja. Men det var jeg ikke klar over for få uger siden, faktisk. Ja, da du var en tur til Kina. Jeg var 2 ture i Kina. Det er en fuldstændig absurd historie. Okay, så mine børn har nogle gange spurgt, far, hvor mange bøger har du solgt? Og så siger jeg, det ved jeg ikke, men jeg tror, det er 150-200.000 eller sådan noget. Ja. Så der er forlag i Kina, som har inviteret mig i flere år, har de spurgt, om jeg ikke ville komme ned og holde nogle taler og sådan noget. Ja. Og så har jeg sagt nej, det kan jeg ikke, og det var fordi, der er langt, der er jetlag, jeg har alt muligt andet, jeg skal bruge min tid på, og man tjener ingen penge på at skrive bøger selv, altså selv hvis man sælger en hel del. Ja. Nå, så det sidste, det er faktisk min datter siger, far, du skulle tage dig ned, det har forandret sig så enormt meget de sidste 4 år. Ja. Det er Sofie. Sofie, for hun er der mange gange om året, fordi hun producerer dernede. Ja. Så okay, jeg tager ned og kigger. Ja. Nå, så bliver jeg så modtaget i lufthavnen af en repræsentant fra forlaget, tjekker ind på et hotel, så næste dag, jeg har så jakkesæt på, vi skal holde tale for et multinationalt selskab og deres kunder. Ja. Og så kommer vi til sådan en meget flot indgang, meget, meget flot port. Og jeg sidder der, min jakke ligger ved siden af, så tænker jeg, det ser, gennem forruden kan jeg se, det ser en flot skulptur og sådan noget. Så vil jeg filme, når jeg kommer ud af bilen. Ja. Og så kommer jeg gående ud af bilen uden min jakke på og filmer, og så står der sådan en trakt af mennesker sådan her, der er så legnet op, ligesom meget, meget flot. Og så står der en ældre herre, og så er der 3 kamerahold.
Og jeg stikker telefonen ned i lommen, sådan stadigvæk. Så er det velkomstkomiteen. Ja, og så får fat i min jakke og sådan noget, for de filmer jo mig. Ja. Og så kommer der sådan 6 kvinder, og så guider de mig hen til ham der, han er så concernchef og sådan velkomst, ligesom statsleder og sådan noget. Ja. Og så er jeg inde og holde min tale, og bliver fuldstændig fantastisk modtaget. Så det er jo i Guangzhou, så tager vi til Shanghai, skal ind og tale for en bank. Så ved siden af banken er der en boghandel. Så vi stopper bilen, går vi forbi den der boghandel, og så der står sådan 3 kæmpe store tredimensionelle mock-ups af 3 bøger. Den går vi forbi, så hende fra forlaget, hun siger så, det er dine bøger. Jeg siger, det var Lars i nødskal, det der. Det er 3 af mine bøger. Og det var helt vildt. Det anede du ikke. Så tænkte jeg, hvor er de flinke kinesere? De er helt vildt flinke. Ja. Og høflige og sådan noget, fordi altså, der er ingen, der kender mig her i Kina. Nej. Men det er bare, hold da op. Så jeg holder min tale og så videre. Så det hele er sådan, og så tager jeg hjem igen til Schweiz. Jeg har kun 4 dage, fordi jeg har en hel masse ting, jeg skal lave i Europa. Ja. Så inviterer de mig en gang til i december. Og så synes jeg, at den måde, jeg blev modtaget på, den var så fed, så jeg vil gerne komme igen. Ja. Og så skal jeg holde tale for Bloomberg og banker og alt muligt andet. Så på et tidspunkt, så siger inden for forlaget, hun spørger, om jeg kan, at de vil gerne have opdateret cirka 40-50 sider i en af mine bøger. Ja. Så siger jeg, at det ved jeg ikke, det tager lang tid. Skal jeg til at kigge på de der ting igen? Hvor mange har den solgt? Og så tænker jeg, hun måske sige 10.000, 15.000. 409.400. Hvad? Ja, så det kom meget bag på. Ja, så jeg finder så ud af, at jeg er den mest solgte økonomi. Så det er det største forlag i Kina, og de sidste 10 år er jeg den mest solgte forfatter på økonomi. Shit. Men det er jo også det, jeg godt kan lide ved dig. Så sidder jeg i flyveren på vej hjem, så tænker jeg, hvorfor ved jeg ikke det? Du skulle have haft nogle royalties. Det er fordi, jeg ikke har fået nogle royalties. Ja. Det viser sig så, at de har sendt royalties til mit engelske forlag, men det engelske forlag siden 2008 har ikke har sendt videre til mig ved en fejl. Ja. Så anede det ikke. Men det er det, jeg godt kan lide ved den der, du er meget humble. Altså det er jo meget humble ikke at vide, at man har solgt 400.000 eksemplarer i ens bog. Jeg har ingen mulighed for at vide det. Nej. Du er heller ikke undersøgt. Nu har du lavet det, og så videre til næste projekt. Ikke? Det er jo kun, fordi man er i flow med alt muligt andet. Inden vi lige slutter af, hvad betyder dine børn for dig? Og mine børn, altså for det første, børn er jo kærlighed. Det er jo ligesom ens livs kærlighed, kan man sige, ikke? Ja. Så børnene er vokset op med en mor, som var en fuldstændig fantastisk mor, og jeg, som havde en meget, meget hektisk karriereliv. Ja. Og jeg havde helt klart en opfattelse af, at moren betød ligesom 80%, altså hun leverede 80% af kvaliteten til deres liv, fordi jeg meget ofte kom hjem fra Californien udmattet fredag nat eller lørdag morgen eller sådan noget. Selvom selvfølgelig havde god tid med dem og så videre. Jeg opfattede, da de blev ældre, så begyndte jeg at blive mere relevant, fordi jeg var måske intellektuelt, arbejdsmæssigt inspirerende. Ja. Jeg er helt vildt glad for at have børn, og jeg elsker dem meget højt, og jeg har også været glad for de venner og partnere, som de har bragt med sig. Ja, men jeg tror, der er mange mænd, der kan genkende sig i den der karriere, som fylder rigtig meget, men også muliggør noget for ens familie. Det kender jeg i hvert fald for mig selv. Er der noget, hvor du har tænkt, du ville have gjort det anderledes, eller er du en anden opfattelse i, ting er sket, men jeg har indhentet det, eller hvordan? Og der er ikke specielt mange ting i mit liv, hvor jeg tænker, at altså der er mange ting, hvor jeg skulle ikke have købt den aktie eller sådan noget. Altså virkelig mange. Eller jeg skulle simpelthen ikke have startet det virksomhed. Eller jeg skulle have købt den aktie, jeg ikke købte. Ja. Og sådan nogle ting. Altså, men med den viden, jeg havde på det tidspunkt, så ville jeg have gjort den samme fejl igen. Altså noget, jeg tænker generelt, det er, at jeg skulle have prioriteret bedre at have en solid åndelig og fysisk base, i stedet for at kontrollere og vinde erhvervsmæssigt over alt andet. Fordi i virkeligheden, så kan det er mere sandsynligt, at man vinder erhvervsmæssigt, hvis man også har bedre styr på sin base. Ja.
Og så har jeg også tænkt meget mere på, hvordan har man en god omgang med sin partner og sine mennesker. Ikke fordi jeg synes sådan set, det har overordnet været rigtig godt, men jeg synes, man bør have en personalesamtale med sin kæreste en gang om måneden, for eksempel. Hvor man siger, hvad så nævn, altså det kan man gøre på mig. Hvad går der på? Ja, hvad går der på? Er der 3 ting, du gerne vil ændre? Kan de skæg blive lidt længere? Eller går der? Lad være med at gå med, jeg tror, der er huller i den her. Ja. Lad være med at gå med huller i. Eller du snorker faktisk. Eller Ja. Små ting, som hele tiden sørger for, at noget ikke bliver til for meget. Og så hele de der lifehacks om, hvordan man har gode relationer til andre. Det er noget, der fylder mere i dag. Det fylder mere for mig nu. Nu har jeg jo også skrevet den her bog med Lærke. Med Lærke, som hedder Bagklog. Ja. Og der er en pindsvin, og der er en ræv. Ja, men det er 50 små kapitler om alle de her ting, som jeg egentlig ville ønske, at jeg havde vidst, da jeg var 15. Og den bog har jeg også læst, og den skal vi nok også linke til, udover den nye bog, som er her. Og så den anden Bagklog. Jeg har ikke taget med i dag, men den nævner vi selvfølgelig også. Den synes jeg også var god. Og kan også se, at der er meget af det, som har virket for dig, virker også for mig. Men i min krop, så det er jo en anden måde, men netop det der, nu snakker vi kort om viljestyrke og koldt bassin. Og det tror jeg bare helt generelt. Mænd kan lære meget af andre mænd, som har gjort noget godt, og så kan man kopiere det til sin egen hverdag. Ja, det er så også noget, jeg helt klart har lært, det er, at andre mennesker har inspireret mig på rigtig, rigtig mange måder. Nogen har inspireret mig med deres evne til at være glade under modgang. Ja. Det er faktisk noget af det, som man bliver virkelig forbavset over, når man ser første gang, og så kan man lære det. Nogen har noget med, hvordan salg fungerer, hvordan man får idéer, hvordan man bringer folk sammen. Ja. Alt muligt mellem himmel og jord. Ja. Jeg havde en, som inspirerede mig vedrørende at være gavmild. Ja. Og det mest gavmilde menneske, jeg nogensinde har mødt. Ikke på en åndssvag måde, men han havde en meget stor indtjening, og han spredte pengene ud over det hele. Og så på et tidspunkt så spurgte jeg ham om det, så sagde han, for det første så synes jeg bare, det er sjovt at se glade mennesker, så det vil jeg gerne bidrage til. Giver ham en stor glæde. Ja. Og så sagde han også, hvis der bare er en af dem her, som giver mig en deal på et eller andet tidspunkt i mit liv, så tjener jeg alle de penge, jeg har spredt ud tilbage igen, for det er nogle store deals, jeg laver. Ja. Ja, det er en god ting at tage videre. Vi skal jo over til først om lang tid, over en time. Jeg synes, vi er kommet rigtig godt omkring det. Men der var noget, der skulle laves udendørs også, hvor vi går. Ja, men jeg tænkte, så kan vi bare lige tage tøj på lige og gå. Skal jeg de her sko på? Eller fordi... Ja, du kan tage hvad på. Det er fuldstændig lige meget. Der er simpelthen så koldt i Danmark i sammenligning med Schweiz. Men det er fordi, det er sådan en... Det er fordi, det er fugtigt. Ja, der er mere... Fordi jeg går rundt i Schweiz i minus 20 grader under fryse, fordi det er tørt, super tørt og vindstille. Ja. Jeg er på WeChat, men jeg kan ikke poste noget. Jeg kan kun skrive personlige meddelelser. Ja. På grund af the Chinese firewall. Ja. Så jeg er nødt til at have en ghostwriter i Kina. Ja. Som kan publicere de ting. Ja, så jeg kan lave noget, hvor alt, hvad jeg poster på sociale medier, herfra i Europa. Det kan du selvfølgelig godt. Er der en i Kina, som samler det op og kopierer det, og måske auto-oversætter det til kinesisk. Det har vi så ikke sat i gang. Jeg har tænkt på det, fordi med så mange læsere, så skulle man måske gøre eller... Der burde være, den der connection. Men jeg var i Shanghai, men det var tilbage i 10, tror jeg. Men det var, fordi jeg lavede nogle lædertasker i et andet firma. Ja. Men det var nemlig også den der gæstfrihed, som de har, som er helt ekstremt sammenlignet med den danske standard. Det er sådan en helt vild trang til at please. Ja. Så jeg blev så grebet af det. Det kunne du godt lide. Jeg blev så grebet af det, så jeg besluttede mig til at opføre mig som kineser, da jeg rejste hjem fra den anden tur. Så jeg fløj til Schweiz, og så dagen efter fløj til Danmark, og så dagen efter det fløj jeg tilbage til Schweiz. Ja. Så det var sådan lidt rejse frem og tilbage med hoteller ind og ud og frem og tilbage. Ja. Og så besluttede jeg mig til at være sådan helt enormt friendly og service-minded over for enhver menneske, jeg har talt med. Ja. Det er faktisk ret sjovt. Ja. Så folk, de bliver anderledes, jo. Ja, de bliver. Det kan jo være på godt og ondt. Det kan være, at der er nogen, der bliver lidt for glade for en. Men okay. Nej, jeg havde sådan ligesom halvdelen
var sådan relativt upåvirket, men den anden halvdel, det var sådan, nå, ja. Det var du født lige. Altså, det var sådan, de blev sådan helt positivt overrasket over, jeg var så vildt venlig over for alle. Ja, men det er jo også en meget kultivistisk, altså i Asien, sammenlignet vores meget individuelle verden, hvor det handler bare om os selv, og vi er ikke så fuck de andre, ikke? Ja, men det der service-mindedhed, det var så der var i Shanghai i september, så der var varmt og fugtigt, og jeg havde jetlag, og det var non-stop fra det ene til det andet. Jeg blev filmet og fotograferet meget, så får jeg så røde pletter, en eller anden hudirritation over det hele. Ja. Og så siger jeg til hende, der eskorterer mig rundt der, tror du, vi kommer forbi et apotek, fordi så kan det være, at jeg kan få et eller andet creme, som harmer det down. Ja. Så tager hun sin telefon. Tager hun et billede af det, så kan... Ja, så sådan frem til mig. Så siger jeg, hvem taler du med? Det er en læge. Så hun, nå. Og så siger hun, må jeg tage et billede af dig? Så tager hun et billede. Så siger hun, der kommer en scooter om 20 minutter med noget creme. Hvordan gør du det i Danmark? Og hvordan tager du en telefon, så tæller du med en læge, så sender du et billede, så kommer der en scooter med noget creme. Og giver dig et kvarter, så kommer der en scooter med noget creme. Ja. Altså, og så forsvandt det. Ja, det gjorde det så. Ja. Så bagefter så var jeg hos min datter i München. Så går vi ud på sådan en brunch-restaurant. Det var omkring nytår. Ja. Og så bestiller jeg grapefruit juice. Ja. Så kommer der et glas med nypresset grapefruit juice. Hele overfladen er fyldt med sten. Ja, ja. Det er den europæiske standard. Det er så lidt, hvordan drikker man med de der sten. Så siger min datter til tjeneren, undskyld, kan du ikke lige fjerne stenene? Ja. Så siger han, det er friskpresset, det kommer med sten. Så siger hun, jamen det er ret irriterende, når du drikker, gider ikke lige tage det ud. Ja. Så siger hun, at man kan få noget fra en dåse, hvis han ikke kan lide det med sten. Så siger hun, du kan da bare tage stenene ud. Ja. Nå. Går han ud, hvor der er sådan 20 minutter. Han går lige ud i køkkenet, ikke? Så lader den stå. Du har ikke lyst til at drikke den juice. Han har sikkert spyttet i de 20 minutter. Og jeg tænkte på, så sidder og Sofie, hun er altså super meget i Kina, ikke? Så hun kender godt, hvordan kineser er. Hun siger, i Kina, der ville jeg have sagt, selvfølgelig. Ja. Men jeg har en historie, jeg skulle til bestyrelsesmøde, og vi havde et møde herinde i København. Så normalt holder vi bestyrelsesmøde hjemme hos mig. Holder vi det inde i København, leger de der mødelokaler på et eller andet hotel. Og så går mødet i gang, og så er der en, der tager sådan en palleløfter, ikke inde på vores kontor, men lige ude foran vinduet, og skal køre sofaer og møbler frem og tilbage i hvert fald det første halve til time foran. Og det var og vi sidder og har et meget, meget vigtigt bestyrelsesmøde. Så der er gået sådan 10 minutter til, vi bliver simpelthen nødt til at sige det til dem. Så går jeg ud og siger, vi sidder og har et bestyrelsesmøde, det er derfor, vi har lejet det her. Har I ikke mulighed for at stoppe de der flytteri, I laver derude? Undskyld. Så kommer man ind. Vi har fikset problemet om kvarter. Okay, det er fint. Så siger jeg vil egentlig gerne have, de andre skulle have kaffe. Jeg drikker ikke kaffe for tiden, så jeg skulle have noget varm kakao. Så siger jeg, jeg kan ikke rigtig se, at der kommer noget varm kakao ud af jeres kaffeautomat. Mm. Nej, det gør der ikke. Så siger, har I ikke varm kakao på hotellet? Jo, du skal bare gå op og hente det selv. Så siger jeg, okay, det er fint, jeg gad ikke. Jeg går ind, så kommer 5 minutter tilbage, det er helt i den anden ende. Så siger hun, ja, varm kakao, siger jeg har lejet et mødelokal hernede, men de har ikke kakao, men de har sagt, at jeg kan gå herop. Ja, det er fint, det bliver 65 kroner. Så jamen, det er fint, jeg er ned til mødet. Så kommer jeg ned til mødet, og så efter mødet, dagen efter, så får jeg sådan en, hvad var forløbet godt, og var du tilfreds med stedet? Så siger jeg, okay, jeg nævner det sgu alligevel. Jeg havde egentlig bare trykket på pytknappen, ikke? Mm. Så siger jeg, vi var i et bestyrelsesmøde med 6 mennesker, vi kunne prejse ikke koncentrere os den første halve time. Udover det, så bare som forslag, det der med varm kakao kunne man også have gjort. Men jeg endte med at købe det, det kostede 65 kroner. Det var meget ked af, men selvfølgelig skulle jeg kompensere de 65 kroner. så jeg det bare sådan ud til kontoret. Altså, jeg lige hørt den her historie, så er der en, der siger, det der, det er ikke 65 kroner. Det er jo et helt bestyrelsesmøde. Hun skal refundere hele de der forløb for, jeg tror, det koster 6.000 kroner. Nej, det er okay. Så siger jeg, det er måske lidt groft. Så siger jeg, okay, jeg prøver alligevel. Så skrev jeg så bare, at det var fint med de der 65 kroner. Hvis det havde været min egen virksomhed, havde jeg nok kompenseret lidt mere i et hotel. Måske bare en dags overnatning. Det koster jeg ingenting, og så får man en god service, skrev hun tilbage. Det eneste, hun kunne gøre, og så videre, og så videre.
det var, at hun kunne godt lige kompensere med en dag, så jeg fik et hotelophold for 2.000 kroner. Så det var også noget fra de der 65 kroner, det kunne hun lige, altså kunne godt se sammenhængen i. Ja. Men jeg tror, at service i Europa er bare noget andet. Det er bedre i USA, synes jeg. Hvad hedder det? Skal vi ikke gå tilbage, og så du kan forberede dig til... Ja. Men du er i gang med en 18. bog? Nej, jeg er ikke i gang med nogen bog nu. Der er en, der har spurgt, om jeg er med til at skrive en bog om mennesker og ledelse med AI. Ja. Jeg er lige nu... Nu gider du ikke at skrive mere AI? Nej. Men det er jo sjovt at implementere AI, og det er fuld i gang med. Men hvad med hele den menneskelige relation omkring AI? Jeg har tit tænkt, man har haft en uenighed, det kan være på arbejdspladsen eller derhjemme privat for den sags skyld, hvor meget en AI kunne hjælpe en at nuancere tingene. Ja. Altså der synes jeg, der må være sådan et kolossalt stort mulighedsrum i, at hvis der var en AI, der lyttede med i mange af de der samtaler, man har, hvor ting går skævt, men man mangler ligesom terapeuten eller mentoren, der sidder siden af en og siger, hey, det er ikke det, der bliver sagt, det var noget andet. Ja, der er en, har du hørt om Erik Berne? Nej. Så Erik Berne var eller er psykolog i Canada, og han skrev en bog, som jeg læste, da jeg var ret ung faktisk. Det var så første gang, jeg faktisk gjorde et forsøg på at forstå noget om menneskelige relationer. Og det er en klassiker, den hedder Games People Play. Ja. Og den handler om almindelig dialog mellem almindelige mennesker, som ikke bærer rundt på nogen diagnose eller noget som helst. Men vores samtaler omkring middagsbordet, eller mellem kolleger på en arbejdsplads, eller mellem venner i en skole og sådan noget, er dysfunktionel. Og så har jeg simpelthen analyseret det der. Og så havde han skrevet omkring, jeg tror det var nogle af 20 forskellige kategorier af dysfunktionelle dialoger mellem mennesker, som man så kalder spil. Ja. Og det er jo noget, som AI helt klart godt kunne lytte til, ligesom AI kan lytte til, den kan identificere og så siger, at det er bullshit. Det er bullshit, eller det er det, man kalder en mental fallacy. Ja. Altså forkert logik, mangelfuld logik osv. Ja. Det kan man sagtens få AI til at gøre. Og man kan for eksempel have, man kunne endda, når folk taler i medier, så kunne man have AI, som i realtid har sådan et speedometer for, hvor falsk og dumt bullshit. Det er. Så bare svinger frem til vælden. Intelligent bullshit. Ja. Men derudover... I valgkamp vil det fungere rigtig godt. Så sker der det, at han har en studerende, som hedder Karpman. Så kommer vi tilbage til Karpmans drama-trekant. Ja. Så Karpman, han var så optaget af de her Games People Play, men han var selv amatør skuespiller. Ja. Så han var skuespiller på sådan noget amatørteater. Og så begynder han at analysere nogle af de her teaterspil ud fra Erik Berns modeller, og så finder han ud af, at alt det, der er underholdende, det er jo det, der er dysfunktionelt. Ja. Så begynder han også, så siger han, at det hele kan generaliseres i Karpmans drama-trekant, som det nu hedder, ikke? Ja. Det der offerkrænkeriet, som vi snakkede om tidligere. I Europa finder vi på regler, i USA innoverer vi, og så Kina. USA innoverer, Europa regulerer, og Kina producerer. Producerer og måske kopierer. Ja, men det gør de mindre og mindre, fordi de er faktisk foran på mange ting. Men nemlig, præcis, de er blevet så gode til det, så det de laver er meget bedre end originalen, ikke? Men i Europa, eller i hvert fald Danmark, vi vil gerne have, det er vores gode ting. Vi er altid bedre end de andre, må du regne med. Men jeg læste en analyse fra et meget seriøst analysefirma om, hvad der kommer til at ske i forhandlinger mellem Trump og Xi Jinping i Kina. Ja. Og det, der stod, det var, at intellectual property right-problemerne er blevet meget mindre. Og årsagen er, at nu kineserne selv begyndt at blive kopieret. Så lige pludselig så begynder de at interessere sig for, hvordan man beskytter intellectual property right. Det er klart. Fokus ændrer sig.